Fra omstilling til vækst har gennem et år efteruddannet og opkvalificeret pålidelige medarbejdere, der mistede deres job ved de store fyringsrunder i fremstillingsindustrien. Projektet er gennemført med støtte fra Frederikshavn Kommune, Region Nordjylland og den europæiske globaliseringsfond. Vi har været på en masse kurser med vindenergi og hus, med isolere hus og sådan noget. Kurser med luftstyring og maritim el, fejlfinding. PT er vi ved at lære om kølemidler. Så har jeg været på Martech kurser, energikurser, både vindenergi og biogas og solceller, solfanger. Og så er vi at tage køleteknikkurs gennem så jeg kan få certifikat på at certificere et køleanlæg. Så har vi haft varmepumper, solceller og solenergi. Så hele den sektor der med vedvarende energi har vi sådan set været igennem. Så er offshore-kursus også, som jo også er en del af at servicere havvindmøller. Et krav for at kunne blive ansat til det i hvert fald. Så det er da et godt springbræt videre, ikke? Det vi især har lagt vægt på, det er at give kursisterne nogle kompetencer, som kan medvirke til at få dem et job. Hvis vi tager energiområdet, så er det både VVS, og det er el, det er styring, og det er konstruktion. Så det er en meget bred vifte inden for energiområdet. Og hvis vi tager det maritime område, så er det jo alt med styring og regulering, og det er fejlfinding, og det er robotstyring og robotsvejsning. Så bredden har vi lagt rigtig stor fokus på. En lang række af kursisterne har fået nogle certifikater, som de vil kunne bruge til at få sig et job. Vi forsøger som det maritime og polytekniske uddannelsescenter i Nordjylland, der forsøger vi jo selvfølgelig at tilpasse det, som vi ved, industrien efterspørger. Fra at vi har en fremstillingsindustri i Frederikshavn, så bliver det mere servicedelen, der bliver fremtiden. Det er de signaler, vi får fra virksomheden. Og det bliver lidt mere differentieret. Altså en smed skal kalde lidt mere end en smed skulle for 20 år siden. Den slags virksomhed, som udgjorde hovedparten af arbejdspladserne på Magen, kommer ikke tilbage til regionen. Det bliver vi jo nødt til at se i øjnene. De store produktionsvirksomheders tid, de tunge erhvervstid, er på sin vis en lille smule forbi, i hvert fald i den kaliber, som vi har kendt dem. Vi har jo erfaring fra erhvervslivet, så når de skal ud og søge nogle nye jobs her, så har de jo allerede den ballast med, at de kan samarbejde med andre, og de har måske også deres uddannelse, ikke også? Og det vil sige, at den kombination med de ting, det gør, at det er nogle gode medarbejdere, man får ud. Man får da lyst til at søge nogle andre steder. Man behøver jo ikke være bange for at prøve at søge andre steder, når man har haft de kurser der. Når jeg har min maskinarbejderuddannelse og en del montage, så jeg ved da lidt om, hvad det vil sige. Og hænderne vender rigtigt og kan bruge nogle værktøjer, ikke også? Altså, vi har haft eksempler på, at nogle af vores kursister har gået ud og fået job direkte inden for blandt andet offshore. Så ringede jeg og spurgte ham efter, om der var en arbejde nu. Martech, vi sørgte for, at vi kunne som kursus. Og så sagde han, det var der. Og så 2 timer efter, så var jeg så ansat per telefon. De arbejdsgivere, som kunne have gavn af at ansætte de her mennesker, det vil for de, som har kørt vores energikurser, typisk være elinstallatører eller VVS-installatører. På det maritime område, der er det jo hele offshore vindmølleindustrien og olie- og gasindustrien, som kan bruge de mennesker. Og derudover er der en lang række virksomheder alene i området her af maritim karakter, og der er jeg sikker på, at de også vil kunne have stor gavn af de kompetencer, som kursisterne kommer ud med herfra. Jamen, virksomhederne her i vores region, de får mulighed for at ansætte nogle folk, der har fået en videreuddannelse
der giver kompetencer inden for de områder, hvor der er fremtid i. Jeg synes faktisk, at vi ender med at kan skrive måske en fuldstændig happy ending på det her kapitel, men at vi kan se, at der er en vej frem efter et meget, meget sort kapitel i Frederikshavns historie. Altså jeg håber da, at med den viden, vi har fået herfra, at der er nogle virksomheder derude, som påskynder det og synes, at de vil kunne bruge nogen af os. Det kan vi da kun håbe på.